Hej, jeg hedder Nina, og jeg er producent på Skammerens Datter, og vi er ude på det store sæt, hvor vi filmer Du Nok By. Kom med her. Det her, vi laver rigtig mange af vores store scener. Så kom med den her vej, for de skal lige til at optage, så vi skal lige gå lidt den her vej. Der har vi holdet, der står derovre med den store kran, hvor de kører, så der vi har mulighed for at optage hele vejen. Udover alle statisterne, udover alle, der står der. Og derovre, der står filmens instruktør og fotograf inde i det lille telt derovre. Og kan se det hele på en monitor, fuldstændig isoleret. Kom med ned, så kan I se, hvor vi har lavet optagelserne til Skidenstaden, hvor Rosa og Dina de gemmer sig. Det er den scene, hvor vi rider ind i Dunark. Dina har aldrig været i Dunark før. Nej, jeg har aldrig været der. Har været i Storbyen. Ja. Kommer hun nu. Det er noget med at få lov til at arbejde i de her kostymer og de her omgivelser, som er ret fantastiske. Altså, der er nogle forventninger, der skal indfries. Og det sætter jo altid en lille smule pres på tingene. Til gengæld gør det også, at man prøver at tage sig ekstra meget sammen. Det er jo en meget, meget, meget stor produktion, det her, set med danske øjne. Nogle gange er der 200-300-400 statister på hver gang. Der er vel det, man kalder crew behind the camera. Jeg vil skyde på, at der er omkring 100. Så nogle gange er vi jo rigtig, rigtig mange mennesker på sættet. Det største er nok, at vi tror ind på det her sæt og se, hvor meget egentlig har gjort ud af det. Og så stille og roligt at finde ud af, hvor mange små detaljer der er over det hele. Altså lige fra sølvfadene til statisterne. Det er jo et fantastisk univers at være med i. Når man ser nogle af de kampscener, der er vildt flot, og det ser skide farligt ud. Så hvor tit får man lov til at være med i noget, hvor der er drager?